Jeg hedder Melissa Bentsen. Jeg er 24 år, og jeg lever af at være influencer. Det samme gør min søster Lærke. Vi deler ud af både det polerede og det ægte. Men hvad de færreste ved er, at min søster ser spøgelser. Hvem er sommeren den gang? Hvem er det? Det ved jeg. Jeg kender ham sgu da ikke. Kan du se det lige nu? Så har de det her dyrkelse i din retning. Er han der? Han hjælper din værelse. Ej! Ej, det skal du ikke sige! Mor, hun har lige sagt, at jeg har en ind på mit værelse. Jeg har set spøgelser hele mit liv. Jeg har hørt mange spørge mig om det ikke er uhyggeligt, at der går spøgelser rundt, og uhyggeligt, at jeg kan se mennesker på mit værelse osv. Men i mit univers er det normalt, de er her bare. Skal jeg sige, når han går ud igen, så? Hvis han gør det. Jeg vil vide, hvis manden går ud af mit værelse, ja. Jeg ved, hvorfor han bliver herinde. Det plejer han ikke at gøre. Min familie har altid taklet det rigtig godt, at jeg ser spøgelser. Derfor tager de det som om, at det bare er en del af mig. Jeg tror, jeg var klar over, at Lærke kunne se et eller andet, da hun var helt lille. Ja, hun har altid kunne se ting og sager. Men det var i hvert fald episoden med skrivebordet, ikke, at vi kom ind ja. På værelsen. Ja, hun sad en nat og snakkede med en eller anden. Det er jo mærkeligt at sige, at hun ser spøgelser, men det føler hun i hvert fald selv, hun gør, og jeg er ikke, ja, jeg er ikke også, i tvivl. Nej, jeg er heller ikke i tvivl om det. Jeg kan se det. Jeg kan se det. Vi skal til Nordjylland, fordi at der ligger Kokkedal Slotshotel, som efter sigende er et af de mest hjemsøgte steder i Danmark, så der skal vi selvfølgelig hen. Jeg skal bare ikke bo. Du skal kun sove i nat. Jeg synes, det er mega spændende at skulle hen på det her hjemsøgte slot sammen med familien i dag. De har jo været vant til at se mig se spøgelser, men vi har på den anden side aldrig nogensinde sammen aktivt opsøgt spøgelserne. Så jeg glæder mig mega meget og håber, at de er mindst lige så spændt som jeg er. Kan vi ikke også lige have en lille snak om, hvem der går først, hvem der går mellem, hvem der går anden mellem og sidst? Jeg siger bare, jeg går hverken først eller sidst. Jeg henter det der, jeg har købt. Jeg har købt sådan en EMF-måler, sådan en, der måler energier, som det siges, at det er sådan en, man kan måle, om der er spøgelser, eller om der foregår noget. Ej, det er så spændende. Trykker man. Ej, betyder det, at der er nogen her? Det der, det er det laveste. Det betyder der ikke. Altså, spøgelsesaktivitet. Ja, så når der kommer noget andet ind for den har jeg altid ønsket mig at prøve. Så slår den ud. Det reagerer ikke på mennesker, det reagerer kun på energier. Vi skal i terapi efter det her. Ej, mine ben har så mange kulderysninger, at det gør ondt. Juhu! Okay. Hvornår var det, han tog forbi? Mellem 12 og halv 1. Det er lige om lidt. 10 minutter. Jeg hader mørke. Det er ikke snart virkelig, at du får en psykose. Ej, prøv lige at lade det være mørkt i 2 sekunder. Bare lige lad os prøve at affinde os med dig mørkt, bare i 2 sekunder. Okay. Ja, det er okay. Okay. Der tænker jeg lige rewind. Skal vi til hjem igen? Jeg er bange for, at jeg kigger et sted, og lige snart det bliver lyst, så ser jeg det. Ja. Så det er okay. Det er okay. Skal vi sidde på bag? Ja, nu slapper jeg altså af. Ja. Altså, går han rundt om dig? Ja, jeg tror, det er en dame. Hvorfor tror du det? Fordi det kan jeg mærke. Så du kan mærke noget? Mhm. Det er vildt at se Lærke være i det her. Det er ligesom om, det er hendes miljø. Jeg får skæld ud, hvis jeg siger sådan noget. Lå, jeg tisser lidt. Det har været virkelig grineren, oplevelsen med sådan en dingedut, der kan fange spøgelser. Men i sekundet er det ikke særlig sjovt. Jeg kan grine af det i dag, jeg synes, det har været hyggeligt. Mm. Men det har da været hyggeligt at prøve det her. Ja, meget. Som familie er vi blevet rystet lidt sammen, og på et område, som egentlig tilhører Lærke. Jeg er glad for, at det gjorde det. Mm. Jeg vil lidt ønske, at vi skulle være en dag mere, fordi nu ved vi, at vi ikke skal være bange i aften. Det betyder alt for mig, at jeg har min familie med, og at de støtter mig i det, jeg laver. Det er helt klart en støtte, jeg har brug for. En spændende verden, du lever i, skal. Det synes jeg også.